Jeg har lige skyndt mig at lukke butikken så hurtigt som overhovedet muligt, fordi at her, der står der to kasser med graded PSA-kort, som jeg lige har fået hjem fra USA, og jeg har glædet mig som en sindssyg. Så velkommen til Mathias og guldkortet. Det bliver lidt en anderledes Mathias og guldkortet, fordi jeg filmer det altså lige på min telefon, fordi jeg kan ikke vente. Jeg gider ikke til at sætte alt muligt op over ved computeren. Vi kører bare, jeg skal se de kort, så nu vender jeg kameraet om, og så går vi altså igennem alle de her kort, jeg har fået hjem. Kæft, jeg glæder mig, mand. Godt, så som I kan se, har jeg fået hele to kasser hjem. Det er 22 kort, jeg har fået hjem for grading den her gang. Og jeg tænker da bare, at vi skal starte med den første. Skal vi ikke egentlig bare tage alle sammen ud? Lad os prøve at se her en gang. Så vi skal også lige være opmærksomme her, fordi han skriver altid, han er så sød, Lasse. Prøv at se. Front, back står der. Så det vil altså sige, at fronten, det er jo her, hvor man kan se graden. Og den ligger åbenbart herudad til. Ja, jeg ved ikke, om det giver nogen mening. Men det er fordi, at jeg har fortalt ham, at jeg skal ikke have chance for at se gradesene, når jeg tager dem ud af kassen her. Og som I kan se, så havde han gjort det rigtig, rigtig fint her. Fordi bagsiden er netop lige her. Så lad os... Øj, hvor er der mange. Jeg har aldrig fået så mange kort hjem fra PSA. Hold kæft, for det fedt. Lad os lige tage hul på den næste og lægge ovenpå her. Og så tager vi dem jo bare bagfra. Og her har vi resten af kortene. Så lad os lægge dem ovenpå her. Og lad os komme i gang. Eller faktisk, lige inden vi går i gang, så har jeg jo holdt en form for konkurrence sammen med Let's Create Card. Og den konkurrence gik ud på, at kom man ind i butikken her i november og afleverede kort til grading gennem Let's Create Cards, så ville man automatisk være med i en lodtrækning om at vinde to gratis gradings hos PSA. Så lad os lige spinde et hjul og finde ud af, hvem der har vundet de to gratis gradings. Og så hopper vi tilbage og tager fat i de kort her. Alright, så her der har vi et hjul med alle dem, der indleverede kort til grading her inde i butikken i november måned. Og lad os da bare prøve at klikke og se, hvem der vinder to gratis graded bulkkort. Lad os se. Det blev sgu Kasper J. Kasper J. Lasse fra Let's Create Cards, han kontakter dig. Du har vundet to gratis gradings af dine kort. Så tillykke, og så hopper vi tilbage og kigger på graded kort. Godt, lad os tage det første her. Jeg ved sgu ikke, altså jeg tror, jo, det her det er vist et gammelt kort. Det er vist fossil kort. Vi skal igennem mange kort, så vi kigger ikke kortene helt vildt meget igennem. Det jeg kan sige, det er, at de her kort har været afsted i alt for lang tid. Altså jeg sendte de her kort afsted i juli, og de er først kommet tilbage nu her i december. Og det er sådan lidt, der har været kunder herinde, der har leveret kort til grading, efter at jeg har sendt dem her afsted, som har fået deres kort tilbage før, selvom det er den samme forsendelse, de har sendt afsted på. Så der er sket et eller andet med den her forsendelse. Jeg kan se hernede, at der er sådan, jeg mener fandme, er det ikke Raichu-kortet, der så sådan her ud? Den, hvor jeg godt kunne være bange for, den fik 7 faktisk. Lad os prøve at se. Jo, det var det sgu. Det var Raichu-kortet. Prøv lige vent, det er jo ikke smart det her, for fjerner jeg hånden nu, så kan I faktisk ikke se graden. Hvordan fanden gør jeg det? Så her, det er sgu sådan lidt, det er sådan lidt slum, men jeg tror vi kan holde den her, fungerer det ikke meget godt. Så som I kan se, så holofoilen, den er jo pisseflot, den er jo fuldstændig frisk fra First Edition pakken. Men pakken, eller med den kortet, var desværre ikke produceret vildt godt. Så jeg frygter altså virkelig en 7'er. Lad os håbe på en 8'er på den her, lad os se. Ej, hvor det øve, mand. Jeg må sgu indrømme, jeg sad også og frygtede det lidt. Men det værste er, at det her det er bare det er fra fabrikken. Altså prøv lige at se, hvor clean den her holofoil er. Så altså, man kan i hvert fald få fat i en rigtig, rigtig flot 6'er inde på metrouse.dk nu her. Alright, lad os hoppe ind i det næste kort. Det var godt nok skuffende, det der. Vi har en Hypno, og vi skal igennem en del af de her First Edition kort. Mega, mega. Altså, det er første gang, jeg har sendt så gamle kort afsted. Og de er bare svære at få høje grades på en ny kort. Lad os prøve at se. En 9'er. Sygt. Prøv at se, de her, det er fra samme boks, og de er lige friske fra pakken, men vi får faktisk en 9'er. Og det er mega vigtigt. Jeg har lavet sådan lidt regnskab på, i forhold til, hvad jeg gav for den her samling. Og hvis vi siger, at jeg fik 8 på alle de kort, jeg har sendt afsted, så vil jeg gå cirka i 0 i forhold til den samling, jeg har købt, og hvad jeg kan sælge dem for. Så vi håber selvfølgelig på nogle 9'er, så der er lidt gevinst på den side. Godt, lad os hoppe ind i den næste. Mega fedt, vi fik en 9'er. En Zapdos. Og der er jo den her lille printfejl på alle First Edition Zapdos kort. Og jeg tænker, at de... jeg håber i hvert fald, at de ser bort fra fejlen. At de ikke trækker graden ned på grund af det. Fordi det er på alle First Edition kort. Og det ved de godt hos PSA. Så jeg tænker ikke, at det har så vildt meget at sige. Og jeg synes faktisk, det her kort er rigtig, rigtig flot. Lad os prøve at se. Kan vi få en 9'er igen? Det kunne være nice. Ej, hvorfor? Hvorfor egentlig? Jeg synes faktisk, bagsiden her var pænere, end den var på Hypnoen. Nå, vi fik en 8'er.
fint nok. Vi tager det. Lad os hoppe ind i den næste. Der kommer også nogle moderne... Okay, der kommer et moderne kort her. Det her kort, det skal have 10. Og jeg har egentlig lovet, at jeg vil sælge det her kort. Får den 10, så tror jeg sgu, jeg beholder den. Fordi jeg skulle begynde at samle lidt på alt, der er til 10. Så lad os prøve at se. Yes! Sådan. Første 10'er. Og igen... Moderne kort er bare produceret langt bedre end gamle kort. Så selvom at den her er lige så frisk for pakken som den her, så er moderne meget mere sådan stabil til at få, ja, få 10 i karakter, fordi de bare er lavet bedre. Mega nice. Jeg tror sgu, jeg beholder den her. Det er jeg ked af, gutter. Det er virkelig, virkelig fedt kort, synes jeg. Vi hopper ind i den næste her. Ui. Alright. Den her, den tror jeg faktisk, jeg gemmer til sidst. Det er jeg ked af. Alright, lad os hoppe ind i den næste så. Den gemmer vi også, så den bliver anden sidst. Og... Den gemmer vi også. Og så tror jeg, vi kommer ind i noget... Okay, den her kan vi godt se. Den er ret sjov. Så det her, det var mit allerførste AP10-kort. Så før jeg begyndte at sende til PSA, mens PSA var lukket, der sendte jeg jo min kort til AP. Og hos AP, der når man fik en 10, så fik man sådan en guldlabel heroppe, hvor der stod 10 med stort. Og det her, det var mit første guldlabel hos AP. Da PSA åbnede op igen, så crackede jeg den altså ud og sendte den til dem i stedet for. Hvis den får 9, så det fandme ned med øve. Men vi satser på 10'eren. Ja, selvfølgelig. Hvor er det vigtigt. Mega fedt. Så det var et af mine egen kort, så det er selvfølgelig også til min egen samling. Lad os prøve at hoppe ind i det næste her. Jeg har endnu et moderne, mega random kort at sende afsted, men jeg har Rainbow'en, og jeg synes bare, at de kunne se flot ude ved siden af hinanden i 10'er, så jeg sendte den her afsted. Så please, bare giv mig en 10'er. Tak. Pissegodt. Så kan den stå ved siden af mit Rainbow-kort af den også. Lidt random, men det er jo en cherish up for fanden. Og så har vi vist to japanske kort her. Og jeg ved godt, hvad for nogle kort det er. Fordi at jeg har tidligere i en video sendt en japansk Charizard 25 års jubilæum reprint ind. Og den her gang har jeg altså sendt Blastoisen og Venusauren ind også. Og håber på, at de også får 10, ligesom Charizarden fik i en tidligere video. Lad os prøve at se. Så den her, den var jeg rimelig overbevist om, ville få 10. Så lad os bare få den afsløret. Ja tak. En 10'er. Lækkert, mand. Og så var der den her, som jeg var lidt i tvivl om. Og jeg ved ikke, om jeg kan få det vist frem her. Det tror jeg sgu ikke rigtigt, jeg kan. Men der var et eller andet heroppe, som gjorde, at jeg frygtede, at den her faktisk godt kunne ramme en 9'er kun. Og det ville være sindssygt ærgerligt at have Venusauren og Charizard i 10, og så Blastoisen i 9. Så hvis den her rammer en 9'er, så skal jeg ud og have fundet den i en 10'er. Fordi ellers så skejser min OCD fuldstændig ud. Så kom nu, Blastoise. Yes, hvor er det vigtigt. Fedt, mand. Optur. Og nu har jeg har ikke engang Charizarden her nede i butikken. Den ligger derhjemme, men de skal også helt sikkert stå ved siden af hinanden. Fedt, mand. Optur. Det var sådan en, hvor jeg tænkte, den er 50-50 på en 10'er. Nu kommer vi tilbage i nogle af de gamle First Edition kort. Vi har en non-hollow her, som vi virkelig håber på en 10'er på. Hvis den er 10'er, jeg kunne fandme godt finde på at beholde den. Men lad os nu prøve at se. De er så gamle, at den sikkert får 9. Lad os prøve at se. Ja, den får 9. Hvilket er meget fint, men vi havde 100% håbet på en 10'er her, fordi der ikke var noget på holofoilen, der kunne trække ned. Men på de andre kort, som også har holofoil, der føler jeg heller ikke, det er holofoilen, der trækker ned. Det er faktisk bagsiden, fordi de er skåret så rough, som de er. Alright, lad os hoppe ind i den næste. Kan vi vide, om der egentlig kommer mega meget baglys? Kan man sætte blitz på? Burde jeg sætte blitz på? Alright, jeg blev lidt i tvivl om der var nok lys, så nu har jeg sat blitzen på. Lad os prøve at hoppe ind i det næste kort. Alright, det er fandme random det her. Hvad fanden er det, der er på casen her? Kan I se det? Der er et eller andet lige der, som ikke er på kortet, som er på casen. Ej, hvor er det irriterende. Nå, den her, den skal have 10, ellers så kan det være lige meget. Den får også kun 9, så det var bare fucking random, at jeg sendte den her sted. Kæft, mand, hvor er det åndssvagt. Nå, vi hopper ind i de mere spændende. Vi har en Moltres i Hollow, igen First Edition, fra samme box som alle de andre First Edition kort. Igen, vi skal fandme have en 9'er. Den er sådan lidt wacky centreret, den her faktisk, men udover det, synes jeg faktisk, den er meget flot. Kom nu, 9, 8, øv. Vi hopper ind i den næste. Og vi har en Ditto. Virkelig, virkelig fedt kort. Eller det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, hvis der sidder nogen under 30 år, skulle jeg til at sige, og ser det her kort, så synes de nok ikke, det ser sådan særlig fedt ud. Det er virkelig sådan 90'er 3D. Men jeg synes, det er et fedt og nostalgisk kort af helvede til. Og vi håber selvfølgelig på en 9'er. Vi fik en 8'er. Pis, mand! Kabutops. Det er sikkert de mindst værdifulde, jeg får i 9'er. Det er helt sikkert. Alright. Igen. Same story. Vi håber på en 9'er. Frygter en 8'er. Får en 8'er. Dragonite. Okay, så det her det er jo helt sikkert hardhitteren her af alle kortene. Vi får nok en 8'er på den. En 9'er kunne være bonkers at få her. Kom nu. Det er den vigtigste 9'er i hele submissionen, den her. Nej. Altså, så de har både givet
Raichu og Dragonite 6. Som om der en, skulle være en dente eller et eller andet. Nej, hvad fanden foregår der? Det er lige præcis derfor, at jeg nyder meget mere at sende moderne ind. Altså, hvad fanden trækker den her ned på en 6, og det bliver... Det synes jeg godt nok er helt crazy. Der er et eller andet i hjørnet der. Jeg kan faktisk se, der er et bøj i hjørnet her. Men det føler jeg fandme ikke, at... Der bliver jeg nødt til at gå tilbage og se... Jeg har heldigvis dokumenteret, inden jeg sendte dem afsted. Bliver nødt til at gå tilbage og se... Det føler jeg sgu ikke, jeg har lavet det der. Det føler jeg, jeg havde spottet. Ej, hvor er den her ærgerlige mand. Det var det her kort, der sådan skulle tjene det hjem med en nier. Nej, hvor er det ærgerligt. Det er sgu ked af. Nå, og så har vi den i non-hollow også. Har den også sådan noget i hjørnet her? Nej, det har den ikke. Så den får vel 9? Ja, mindt 9. Alright. Åh, det er eddermame ærgerligt. Det er fandme ked af det her. Men sådan er det jo. Det er sådan, det er. Så nogle gange, så giver det sgu mere mening bare at købe kortene graded. Fordi at, ja. Eller også, så skal man bare kigge ordentligt efter. Den er sygt random. Den er sådan set fuldstændig ligegyldig, basically. Altså det er, i fossil var Haunter faktisk en rare. Mega underligt. Både den og dens udvikling Gengar var rares. Hvis den får en 8, så er det mest øve i hele verden. Vi får en 9'er i det mindste. Så det kan noget. Cool nok. Næste, vi har en Hollow Magneton. Det skal lige passe, at det er det her kort, der får en 10'er eller 9'er. Den her, jeg er sådan set ligeglad med, om den får 8, fordi det er sgu ikke et særligt værdifuldt kort, lige meget hvad grade den får, sådan set. Men den får, ja. Ja, den vil de selvfølgelig gerne give 9, det er klart. Vi har 2 kort tilbage af de gamle, og så hopper vi ind i de Charizards, jeg har lagt til siden. Lad os prøve at se en gang. Mok. Skal vi være med, at det her det bliver den eneste 10'er? Det her det bliver 10'eren, og det skal selvfølgelig være Mokken. Det allermindst værdifulde kort i hele First Edition Fossil. 10. Nå, okay, den får 9. Jeg frygtede, at den ville få 10. Det lyder også lidt kort at sige, at man frygter en 10'er. Men det skulle lige passe, at det havde været det her kort. Ja, ja. Alright, sidste First Edition Fossil kort. Hvis I kan mærke, at mit humør er røget en lille smule ned, så synes jeg også, der har været nogle rigtig ærgerlige kort. Lapras. Det her kort, det koster vildt mange penge i en 10'er. Det her, det bliver ikke en 10'er. Vi kan håbe på en 9'er. En 8'er ville være mega øv. En 9'er ville kunne veje lidt op for alle de skodkort, vi har fået hjem. Men jeg tror fandme, den får 8. Ja. Ærgerligt. Sådan er det. Så må man enten kigge sin kort bedre igennem, eller... Det ved jeg sgu ikke. Ja, sådan er det. Jeg synes, det var meget sjovt at prøve at sende nogle helt packfresh-kort afsted. Og det har også vist lidt et eksempel af, hvor virkelig rough kortene var, dengang Wizards of the Coast lavede dem. Fordi at det er sgu rimelig crazy at få sådan nogle kort her fra pakken, der bare er altså frisk fra pakken, og alligevel får de... Ja, der er nogen, der har fået 6, og der er 8'er, og meget, meget få 9'er. Så de var bare ikke lavet lige så godt dengang kortene. Men sådan er det. Holofoilen er så fucking pæn på de her kort. Så det føles næsten underligt at have det her stående som en 8'er, når man ser så clean en holofoil, fordi det kunne i princippet sagtens have været en 8'er og havde haft ridser på holofoilen også. Altså, så det er nogle virkelig, virkelig flotte 8'er og 6'er for den sags skyld. Så. Det var vintage-kortene. Nu har vi en lille Charizard-kort her, som er til min egen samling. Fordi at jeg er sådan lidt en basic boy, der bare godt kan lide lidt Charizard, så dem har vi selvfølgelig sendt afsted. Og det her kort, det skal ikke andet end 10. Tak. Hvis det her, det er verdens værste submission, hvis de her kort får under 10. Undtagen lige den sidste, men den tager vi, når vi når dertil. Please, vær en 10'er. Ja, tak. Kæmpe at få det her kort i en 10'er. Ikke at det, altså der findes så mange af dem her i 10'er, så specielt er det egentlig heller ikke, men det havde været mega øver at få den i en 9'er, og det her kort har jo næsten startet min kanal op med Pokémon i hvert fald. Det her, det var det største chase-kort, jeg havde, og jeg ved ikke, hvor mange penge, jeg har brugt på at prøve at trække det her kort, og jeg vil ikke engang kunne sælge den her 10'er og tjene de penge, jeg har brugt på at prøve at trække det. Jeg skulle bare have købt det fra starten af, men hold kæft, det var et eventyr at prøve at jagte den. Ærgerligt, at vi aldrig fik. Men lad os hoppe ind i den næste, som jeg tror bare er en almindelig Charizard V-Max, og det er egentlig mest fordi, at jeg tænker, hvis jeg skal have den her en 10'er og Rainbow'en i en 10'er, så skal der også have den her en 10'er stående lige ved siden af. Please, vær en 10'er. Ja, tak. Godt. Og nu når vi til nok det mest spændende, fordi at jeg har lavet en video, hvor jeg sender dem her afsted. Hvis man kan huske dem, så kan man hoppe tilbage og se dem. Det er måske lidt, eller den. Det er måske lidt sent, jeg siger det, men det kan man. Så det her kort, det har jeg købt af Kasper. Og jeg fik det faktisk til en okay pris, men jeg er også glad for, at jeg ikke gav mere, fordi at efterfølgende har jeg også opdaget, at der er sådan lidt flaws. Der er en white dot der, der er også der.
hjørnerne er ikke sådan sindssygt godt skåret rundt, så jeg faktisk frygtede rigtig meget, at det her kunne blive en 9'er. Og så havde jeg egentlig en backup-plan, hvis jeg fik den her hjem i 9'er, fordi jeg har faktisk haft nogle rigtig, rigtig flotte stående herinde i butikken, som jeg tænkte, at hvis den her kommer hjem i 9'er, så kan jeg sende dem afsted. Jeg havde to, de er begge to blevet solgt, inden jeg fik den her hjem. Så jeg har ikke nogen backup-plan mere, så lad os bare håbe på, at den her får 10. Yes, hvor er det vigtigt. Okay, det er sygt vigtigt. Den var jeg fanden ude mig i tvivl om, mand. Åh, det er heller ikke verdens kønneste tier, det her, vil jeg sige. Men nøj, hvor er det godt. Åh, det er jeg glad for. Fedt, mand. Så nu har vi jo faktisk alle de her tre Charizard til tier. Vi har den her i en tier, og vi har jo regnbueversionen af den her i en tier. Den ligger bare derhjemme. Så det synes jeg faktisk, det ser fandme godt ud, når de kommer op og står ved siden af hinanden, alle de fem. Så ja. Altså, der var godt nok nogle, vil jeg sige, skuffende ting, men jeg er sgu glad for de kort, jeg har sendt, som er til mig selv. Men det er selvfølgelig også ærgerligt, at jeg er sgu nok højst sandsynligt gået lidt i minus på de her First Edition fossilkort, som jeg har sendt afsted. Men sådan er det. Det er sådan, man lærer. Så jeg vil sige, at det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Husk rigtig gerne at smide et like på videoen. Det hjælper rigtig, rigtig meget. Især nu, hvor jeg ikke får lagt lige så meget op, som jeg gerne ville. Så ja, rigtig god dag. Jeg håber, vi ses herinde i butikken en eller anden dag, og kan I have det. Thank you.